Yeah, vi fik reddet båden, mand. Så det var godt, mand. Det her, det er Martin Jørgensen. Og vi er ude i en sø her. Jeg er sammen med min homie her, Emil. Det er så svært. Hvad nu her? Min ryg. Min ryg, den bliver rød. Yeah, man, it's going down here. Og vi er ude i søen. Let's check it out. Søen her, vi går ud til den døde fugl, mand. Kom nu, ro! Ro! Nej, det er dig, der skal gå her nu. Jamen, det gør jo. Du skal bare ro, altså. Jeg kan ikke. Jamen, du kan ikke ro der side. Jeg skal ro på den her side. Hvad er det, der er galt ved dig? Jamen, vi skal over på den her side, så rækker vi. Og det er den anden vej, ja, vi skal. Jeg kan lige så søen ud. Nej, vi får sådan et vand ombord. En hvad? Vand ombord her. Den store sø skal vi ud efter den der fiskesnor. Nej, ved du hvad, jeg tror, nu skal du tage dig af oven. Nu skal jeg tage roen. Ja. Jamen, skal vi tage den der fiske? Ja, det kan I godt. Den er lige derovre. Jamen se, hver gang jeg sejler, Så mister du kræfter. nej, så skal jeg dreje ondt igen. Yeah, man, now you know how we doing here, man. Goodbye, bye. Hils lige farvel, Emil. Yeah. Vi ses næste gang i Jackass Home, som bliver lavet hjemme ved os. Jamen, gå i gang med at over, Martin. Jeg skal nok ro. Prøv at vente. Jeg skal lige gøre den her video færdig. Jamen, Få del med det. vi skal ikke blive her for evigt. Jamen, det gør vi da heller ikke. Vi skal nok nå hjem til aftensmad. Bare roligt. Nå, men vi ses. Hils lige kutterne fra på Nørrebro. Og i Polen også.